Hej Kasper, jeg sidder her med SDI-toolet og havde lige lyst til at give dig en lille gennemgang, hvis nu det kunne være interessant. I kufferten har jeg som regel lige et par stik liggende, det er altså rart at have lidt backup. Dem kunne jeg lige rykke til siden. Når jeg laver et SDI-stik, så bruger jeg min gode skarpe tang til at klippe kabler over med. Jeg bruger rullekniven. Jeg bruger en fjeder til at sprede skærmen med, så der ikke kommer fedtfinger på den, så den er 4K klassificeret. Og så bruger jeg selvfølgelig tangen med den rigtige kæbe monteret i. Der er huller til andre kæber her, men heldigvis ved Skovhøj, der kører vi jo kun med et slags kabel, og derfor kun én kæbe, så det er så dejligt nemt. Jeg har her et kabel foran mig, som jeg lige kunne have lyst til at montere stik på. Jeg har taget et par stykker med fra kirken, så jeg kan åbne her stille og roligt op. Og så består stikket ellers af 4 dele. Jeg har min kappe til stikket, jeg har min pind, jeg har min crimp, og så har jeg selve connectoren her. Måden det fungerer på, det er, at jeg plejer at tage tangen og lige klippe kablet rent. Så jeg har et godt snit at starte på. Jeg kan godt lide, når den er oval, som du kan se her, og lige presse på den, så den bliver mere cirkulær igen, for så kører den lidt bedre i rullekniven. Rullekniven, den justerer jeg altid ned på 5, så den er på det laveste punkt, og så skubber jeg den igennem. Kablet skal mindst gå ud til kanten her. Du kan godt køre den længere ud. Så nu vi tager den helt ud, så kan du se, hvor lang den bliver. Sådan her. Så holder jeg fast i kablet, og så drejer jeg ellers bare rundt. Jeg plejer at køre sådan noget 5 runder, eller indtil der ikke er mere modstand. Og så kører jeg ind, så den hele tiden kommer længere og længere ind. Tager mere fat. Hvis jeg er stille, så kan du høre, hvordan den gnaver sig igennem. Og den sidste. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan her. Holder jeg fast. Åbner kniven. Folder op. Og så er den skåret. Det er ikke skåret 100% igennem, fordi vi vil gerne passe super godt på stikket. De 2 yderste stykker, de er nemme at tage af. Jeg har en skraldespand stående lige ved siden af, som jeg putter det over i. Og så vil jeg for alt i verden vente med til næste dag, fordi det er meget nemmere at samle, hvis vi gør det nu. Så jeg vil skubbe min kappe på. Så vil jeg tage selve crimp-delen med rillerne indad. Og så vil jeg kigge på min pind. Og der kan du tydeligt se, at der er kommet alt for meget afstand her. Fordi den her, den skal sådan næsten ned og røre. Så jeg vil lige tage tangen her. Jeg plejer at tænke, hvis jeg lader den gå cirka til kanten af den blå, så ligger den fint. Men nu viser vi bare lige, så kan du korte den af til den længde, der sådan lige passer. Sådan her. Så er der en lille smule space, det kan jeg godt lide, og så kommer pinden op. Og før jeg gør mere, så vil jeg åbne her. Og det er sådan lige lidt tricky, fordi jeg har valgt at være meget, skal vi se om jeg kan gøre den lidt skarpere her til dig. Sådan her. Jeg har valgt ikke at sætte kniven flankt ind, for jeg vil jo helst ikke have skåret nogle leder herinde. Så jeg tager sådan lige en negl, kunne også være en hobbykniv, kører ned i rillen her. Og så kan man sådan lige, hvis man er lidt snedig og lidt forsigtig, så kan man sådan lige liste den ud her. Sådan der kom den. Så der har vi skærmen, og hvis det er gået godt, så sidder der jo på indersiden af den her, der sidder der ingen skærm overhovedet, fordi vi har skåret så lidt i den yderste gummikam. Godt. Så skal vi have crimpet den her på, men jeg vil egentlig godt lige folde skærmen op først. Hvis jeg rører skærmen med mine fingre, så er den ikke 4K klassificeret, så det har vi den her fjeder til at gøre. Jeg sætter den hen over og presser ind, så kan jeg sno den, så folder den sig ud som en paraply. Så kan du bedre få den her nedover. Og nu har jeg i hvert fald set, at der er ikke en masse skærm, der falder af. Jeg har ikke gjort det forkert. Så er jeg klar til at krimpe. Og indtil det her punkt, der kan man sige, der kan alle delene genbruges herfra, så er stikket ikke til genbrug igen. Tangen, når den ligger samlet sådan her, presser du sammen, så åbner den sig. Og så kan du lægge den ind. Det er en 1,6 mm heks, vi klemmer inderlederen på, så det er den inderste. Og den lægger jeg ned. Jeg skal lige se sådan her. Så plejer jeg at klemme den til. Når jeg har klemt den til, holder jeg den i hånden, kan jeg stadigvæk godt hive den ud her. Så der presser jeg lige på pinden, så den sidder rigtig godt fast. Så jeg presser imod med den ene hånd, mens jeg klemmer værktøjet sammen med den anden. Jeg skal lige have fat lidt længere op. Sådan her.
Og der er den crimpet. Tjekker jeg lige, den sidder godt fast. Det gør den. Der er ingenting der. Så tager jeg stikket her, putter på. Og så skal du gerne kunne høre, at den kommer med et lille klik. Sådan der. Så skal vi have heksen ned over. Jeg ynder at presse det her rigtig hårdt sammen, fordi jo bedre det her det presser sammen, jo bedre fungerer stikket som sådan. Så er du ikke så mange problemer og udfald og sådan noget. Men du vil ikke presse den sammen så tæt, så den her gummikant på kablet kommer op over herover, for så kan du ikke tage den ud over. Så jeg kan godt lide at sætte den her på først, og så er det nu, jeg vil presse alt hvad jeg kan. Og når jeg så presser det godt sammen, tager jeg min tang igen. Jeg siger min tang, jeg skal jo sige din tang. Og det er 6,47 millimeter. Den her, den skal presses med. Og den tager jeg så. Og så presser jeg ellers hele stikket sammen, så jeg presser med den ene hånd. Presser jeg stikket sammen med den anden hånd. Presser jeg stikket, og så krymper jeg den. Den går fint igennem der, og du kan se, nu er den krympet, men den er ikke krympet hele vejen op. Så jeg giver den lige en gang mere. Sådan der, voila. Det eneste jeg så har tilbage, det er at tage stikket her, og så føre kappen op. Den her, den skal passe herop på. Og når jeg har gjort det, så er stikket lavet færdigt. Og du skal kunne se pinden godt op her. Hvis du har noget SDI at sammenligne med, kan man selvfølgelig gøre det. Men ellers så plejer jeg at sige, at pinden den skal sidde, så når du tager fingeren på og tager den væk, så skal du kunne se mærket af pinden derinde, så sidder den langt nok frem. Det kan du også høre på klikket, når du samler den. Alright, det var denne lille gennemgang af at samle de her klassiske SDI-stik fra Neutrik. Ha' en god dag. Hej hej.